mine damer og herrer. At holde et grønt event virker næsten gakket. Når man ikke må være mere end 10 mennesker samlet, så for at sundhedsvæsenet ikke bliver ekstra presset, streamer vi, så folk kan følge med på hjemmeapparatet. Vi startede ud med at høre fra en restaurantejer, en hardliner, der bare plejer at servere mange bajer. Tobias så klimaet dræbe ligesom Michael Meyer, da åen i Ribe den pludselig lavede nogle narestreger. Han tænkte, hvad kan jeg gøre, så vi ikke rammer en fase, hvor jeg må servere mad på tagene resten af dagene? Det handlede om genbrugsmøbler og bæredygtig emballage til takeaway og sørge for, at der var danske varer i restaurantens fustage. Maria Gjerding snakkede 38 om de svære ting, når man skal lave det der naturfredning. Ifølge hende skal vi ikke bare overleve på den her planet, men sørge for at bevare vores biodiversitet. Derefter hørte vi fra Monica Skadsborg, der snakkede om vores finanslov burde afspejle den alvor, som vi kan rende ind i om lidt og ikke om en masse år, hvis carbonbudgettets røde tal virker som salt i sår. Og klokken 10.30 snakkede vi med en forskerfyr, ikke et dovendyr, der ikke vil sætte klimamålene over styr. Han blev spurgt af en seer, om forandringerne er menneskeskabt, og han tog selvfølgelig debatten, fordi det bliver nemt så abstrakt. Og bagefter der fik vi en vise fra nogen, der kaldte sig bedsteforældrenes klimaaktion. Og det er godt at hvile ørerne ved at få en smule af lidt old school musik fra det grå gul. Og klokken 11, der hørte vi Østergaards grundlovstale. For vores børns fremtid må vi bryde en dårlig vane. Vi har lavet en del fejl på den korte bane, men showet er ikke slut, for vi hører sang fra den tunge dame. Corona har vist os sådan mange ting. For eksempel muligheden for at mødes i en politisk retning. Det burde kunne gøres som en CO2-begrænsning og forandring, så fremtiden ikke slås for sans og samling. Anders fra KU og Otto fra CEPOS skulle skiftes til at snakke ligesom unger med TikToks. Det her er ikke noget under mod overklassen eller god mod dårlig stil som Lydmor og Poul Madsen. De sagde, hvis jeg havde ordet i min magt, kunne jeg rime om omkostningseffektivisering og generationskontrakt. Selvfølgelig kan jeg det, så er tålen lagt. Det lort er sort og hvidt ligesom en kostskoledragt. Og derefter så skulle Morten freestyle en lille smule. Hans venner har påstået, at han var vildt cool. Men han var på dybt vand i den her swimmingpool. Han har lige så gode chancer, som Danmark har for en hvid jul. Men så fik vi besøg af Jesper Theilgaard. Ham har jeg set på tv, siden jeg var 3/4 år. Da han blev spurgt om et ord, der sagde han utrolig stift, at det allervigtigste lige nu er CO2-afgift. Marie-Louise Lendahl sagde en masse ægte ting om, at politikere er som et skibsbesætning, der reparerer motoren, men glemmer at tjekke, hvilken retning vi er i og hvor vi ender henne. Vi slutter af med Christian Fuglendorf, der efterspurgte. Hvorfor skal vi egentlig redde de her menneskelorte? Morten kløede sig i sin pæne skjorte og sagde, at kærlighed er nok til ikke at sende folk til himlens porte. Og Christian han havde nogle rigtig bløde værdier, så han skyndte sig at skrive Tesla på et stykke papir. Og en Tesla vil også gøre mig til en kæk fyr og bidrage til Elon Musks SpaceX-eventyr. Så undskyld, hvis min pointe er ret svag, men det er da passende, at vi skal mande os op her på fars dag. Så vi er ude at flyve og uden at lyve, vil jeg bare sige glædelig klimagrundlovsdag 2020. Tusind tak.